Hej, jeg hedder Tjerno Møng, og jeg er Ph.D.-studerende ved Fjernvarme Fyn og Mads Clausens Institut på Syddansk Universitet. Jeg forsker i energiforsyninger i form af fjernvarme og fjernkøling. Og netop energiforsyning er vigtig i hele verden. Det handler nemlig om at bruge vedvarende energi frem for fossile brændstoffer, så vi mindsker den globale opvarmning og sikrer et bæredygtigt energiforbrug. I Danmark har regeringen lavet planen Energistrategi 2050. Det er den første plan i hele verden, der skal gøre en nation til et grønt bæredygtigt samfund. Og i Sønderborg har vi Projekt Zero, der skal gøre kommunen CO2-neutral i 2029. Og I skal være med til at klare den udfordring. I skal være med til konkurrencen Future Energy Challenge. I skal lave projekter, der skal hjælpe med til at gøre Danmark og Sønderborg uafhængige af fossile brændstoffer. I kan lave projekter om mange ting. For eksempel energipolitik, innovation eller ny teknologi. Projektet foregår i jeres klasse. Hver klasse kan deltage med et projekt i konkurrencen. Det er jeres lærer, der skal vælge, hvilket projekt, der skal være med i konkurrencen. Selve konkurrencen foregår i koncertsalen på Altså. Alle elever, der har deltaget i projektet, skal med. Det projekt, der er valgt ud, skal eleverne fremlægge foran et ekspertpanel. Eksperterne kommer fra Syddansk Universitet, og jeg er en af dem. I bliver bedømt ud fra kriterierne innovation, teknisk faglighed og formidling. I må vise film, præsentationer, modeller og meget andet, der kan vise, hvad jeres projekter går ud på. I må søge inspirationer ud fra House of Science, Mads Clausens Institut kan hjælpe jer med det. I kan komme på virksomhedsbesøg på Sønderborg Kraft-Varmeværk eller projekt Sunrise, der handler om solenergi. God fornøjelse, og vi ses til konkurrencen.